Altså, min tid indtil videre har været super god, og det er gået mega hurtigt. Så jeg glæder mig til det næste 1,5-2 år, for jeg synes, det er mega fedt at være herude. Det er jo næsten altid hårdt at komme op om morgenen, men det gør det lidt nemmere, hvis at man kommer op til nogle fag, som faktisk interesserer en. Der er ikke en dag, hvor jeg ikke glæder mig til at komme på gymnasiet, når jeg vågner. Når man går rundt på gangene, så er der så mange forskellige typer, og det giver mulighed for, at man bare kan være sig selv. Der er ikke nogen, der dømmer. Det er meget trygt at være her. Vi har nogle virkelig engagerede lærere. Lærere, som egentlig bare gerne vil have, at vi nørder det. De er bare nørder, der er blevet voksne. Og de har erhvervserfaring, og de prøver også virkelig at møde eleverne, hvor man er. Folk er her for at hygge sig, og folk er her for at lære, hvad de synes er interessant. Jeg synes, det er fedt at mærke, at folk er engageret i undervisningen, og ikke bare sidder og stener om på bagerste række. Altså, hvis man går på HTX, så har man valgt HTX. Vi skal nå rigtig meget teori på den her skole, især i de naturfaglige fag. Alle vores emner afslutter med, at vi får lov til at se det nede i laboratoriet, så vi laver et forsøg. Når vi så er i laboratoriet, så får vi så lov til at prøve vores teori af, og selv når man fejler, så lærer man så noget af det, og så kan man så forbedre det til næste gang. Du kan altid spørge dine klassekammerater, fordi alle har deres kompetence. Man lærer meget af at lære fra sig, og så er det også super fedt at få hjælp fra sine klassekammerater, så man ikke føler, at man står alene med det. Vi tilbyder over 10 studieretninger på H.C. Ørsted Gymnasiet, og det gør, at man har mulighed for at specialisere sig i, hvad man gerne vil. Folk vælger ofte en HTX på grund af de naturvidenskabelige fag, og det her med at forstå, hvordan verden hænger sammen. Vi har biotek, kemi, fysik, matematik, og så har vi teknikfag, som er lidt ligesom at være ingeniør, hvor man finder et problem, undersøger problemet, og så løser problemet på en eller anden måde med et produkt, som vi så også får lov til at komme ned og lave. Det kan være både træ, og det kan være byg, og det kan være proces, som er madlavning, eller det kan være programmering, eller i kemilaboratoriet. Vi har nogle rigtig gode valgfag herude, synes jeg. Jeg har selv psykologi, filosofi, astronomi, design, idræt, musik og lydproduktion. lidt hurtigt, og der er meget, man skal nå. Men samtidig så er der også plads til, at man kan stoppe op en gang imellem og lige tage en slapper. Gymnasiet, det kommer virkelig stærkt at være rigtig, rigtig stressende. På den anden side, så er der sådan en kæmpe forståelse fra lærernes side af det her med, at vi også har et liv ude for skolen, og det ikke bare er skolelektier repeat dagen efter. Der er meget, vi skal nå på de 3 år, men så har vi så alle de her klubber, som også er et frirum, hvor man kan sidde på skolen, men så kan man slappe af og lave noget helt andet og møde folk fra andre årgange og andre klasser. Vi har en pigeklub, en planteklub, en brætspilsklub, noget D&D-klub, ølbryggerklubben, bageklubben, så er der også en musikklub, så er der en garnklub. Det er lidt udviklet sig til også at være en filmklub. Så ser vi film og spiser surkage og popcorn. Det er super hyggeligt. Jeg vidste selv, hvad jeg ville, da jeg kom herud, og nu har jeg ikke den fjerneste enelse. Det er også okay ikke at vide, hvad man vil, og det føler man også, at der er plads til herude. Så længe man bare er åben for at lære. Jeg drømmer om at blive ingeniør. Jeg vil gerne læse videre på software engineering eller webdesign. Nok et eller andet inden for rumteknologi. Jeg vil gerne læse kirurgi. Om så. Jeg drømmer om at blive enten fysiker eller kemiker. Egentlig bare for at gøre en forskel. Jeg drømmer om at arbejde med teknologi og programmering. Jeg drømmer om at læse til medicoingeniør og udvikle medicinsk udstyr. Lige nu ved jeg ikke rigtig, hvad jeg vil. Jeg ikke har planen at blive tatovør, men det ser vi til den tid. Jeg er stadig ikke helt sikker på, hvad jeg egentlig vil. Det skifter ret ofte. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg vil, og så er HC et godt sted at starte.